Vi skal se på, hvordan den her angrebsligning og parablen den opfører sig i forhold til, når A, B og C-værdien den ændrer sig. Hvis vi ser på A-værdien til at starte med, så kan vi se her, at når A den bliver mindre, så bliver parablen stille og roligt bredere og bredere. Og det er indtil et vist punkt, og når punktet kommer ned under 0, så kan I se, at grenene begynder at vende den anden vej. Hvis vi kigger på C-værdien, så kan vi se, at når vi flytter på C-værdien, så flytter parablen sig op og ned af y-aksen. B-værdien er lidt mere kompliceret at forklare, men hvis vi ser i forhold til y-aksen, så når vi flytter på b-værdien, så flytter den sig væk fra y-aksen. Så hvis vi opsummerer, så er a-værdien fortæller noget om parablen, om den vender grenene opad, eller den vender grenene nedad. Når a-værdien den er negativ, vender de nedad, og når a-værdien er positiv, vender grenene opad. B-værdien flytter parablen væk fra y-aksen, og C-værdien fortæller noget om, hvor på y-aksen at parablen den krydser.